Mit navn er William Wilson. Jeg sidder her med Ludvig Holberg. Ludvig, hvem er du? Jamen, jeg er selvfølgelig Ludvig Holberg. Jeg blev født den 3. december 1684 i Bergen i Norge. Hvem er dine forældre? Jamen, min far, Christian Holberg, han døde desværre, da jeg var 1 år gammel. Så ham kan jeg ikke huske meget om, men min mor kan jeg huske lidt mere om. Hun hed Karen Lem. Hun døde desværre, da jeg var 11 år gammel. Hvad gjorde du efter dine forældres død? Hvem tog sig af dig? Jamen, jeg flyttede lidt rundt frem og tilbage. Jeg flyttede først ind hos min fætter, præsten Otto Munde. Han boede i Frund i Guldbrandsdalen. Senere flyttede jeg ind hos min morbror, købmand Peter Pedersen Lem. Da du så blev ældre, hvordan tjente du så til dagen? Ja, i min ungdom så tjente jeg som huslærer og rejsefælle for de adelige. Jeg havde derfor ikke så mange penge, men jeg levede et enkelt liv. Hvad så, da du blev ældre? Jamen, så blev jeg professor ved Københavns Universitet. Jeg blev dog først nødt til at studere almen begreb og logik. Hvordan har det påvirket dit forfatterskab, f.eks. i Rasmus Montanus? Jamen, altså mit studium, det har jo påvirket mig på den måde, at jeg skildrerer Rasmus Bjerg, der har studeret det her almen logik og begreber, så meget negativt, fordi jeg synes, at han er dum, og jeg kan ikke lide den måde, at man går og diskuterer om alting på, for at få ret frem for at blive klogere. Og der laver jeg jo en modsætning mellem officeren og Rasmus Bjerg, og officeren jo sjovt nok har den samme uddannelse som jeg. Men jeg egentlig lade være med at nævne, at både i officeren i Rasmus Montanus og er uddannet i naturret og moralfilosofi, hvorimod i Rasmus Montanus er uddannet i sproglige fag, logisam, retorikam og metafysikam. Ja, det er korrekt. Og det er jo det, som jeg sagde lige før, at jeg opstiller en modsætning mellem de her to, hvor officeren ender med at være en des ex machina, hvor han går ind og slutter stykket ved sin på den måde. Han kan afsløre Rasmus Bjergs falskheder. Vil du fortælle mig lidt om dit dårlige forhold til Andreas Høyer? Ja. Jeg læste jo, at Høyer han havde skrevet noget af min Europa-historie fra 1718. Han skrev noget om den i 1718. Og det ville jeg karakterisere som arrogant, så derfor så skrev jeg selvfølgelig, at jeg ikke noget om ham. I 1719 gennem 2 smederskrifter, hvor jeg kaldte ham for en Don Quixote og en pygmæ. Hvad betød det for dig? Jo, det jeg fik lavet sådan 2 satiriske digte, det gav mig ligesom mod til at blive ved med det. Det gør jeg for eksempel med Jovinias og heltedigtet Peter Pors, som jeg skrev i 1720. Og det gav mig bare endnu mere lyst til at sidde og bruge sig til at få mine meninger ud. Hvad gjorde du så med disse midler? Altså de midler, jeg tjente på at skrive mine digte, jamen dem brugte jeg til at leve et spartansk liv, fordi jeg prøver at holde lidt igen med mit forbrug. Men jeg købte forskellige godser, og så donerede jeg mine penge til Sorø Akademiet. Og derfor blev jeg gjort til baron. Hvordan har dette spillet ind på dit forfattervirke? Det jeg kan lide ekstravagance, det skal jeg igennem i mange af mine bøger, hvor jeg sviner ekstravagante personer til. Jeg hørte, du gå ind for oplysningstidens tanker. Det er fuldstændig korrekt. Jeg går ind for religionsfrihed og tolerance over for andre religioner. Det er jo ikke noget, man kan se i mange af mine noveller. Ligesom jeg også er tilhænger af enevælden, fordi godt nok et oplyst enevælde. Fordi jeg mener, at det kan garantere alles lighed. Tusind tak, for at du ville komme og have en charme med os. Tak fordi jeg måtte komme.